Glæ... 21. december. Til 200. Bare... Bra, bra, bra. Hvad så? Den 21. december. Og vi glemte at rate julebryggen fra Hankam. Sidst vi var i gang. Hvorfor var det, vi glemte? Det var fordi, at jeg tror, vi fokuserede mest på... Hvor dårlig den var. Hvor dårlig den var. Men så derfor så ryger jeg den tilbage. Vi vil enige om, at den skal bare over i vindueskarmen. Ja tak. Hold bum, kæft, bum. Hvor er der mange øl over. Så der er ingen udfordring på top 3. Nej. Vi skal selvfølgelig smage en øl i dag også. Det skal vi også. Men nu, nu skal vi jo tale om... 20 inden. Afbryder vi hinanden. Jeg holder kæft nu. Nikolaj. Ja. 2020. Ja. Hvad synes du om det? Altså, hvad har været godt? Hvad har været dårligt? Jeg synes, det har været en lille smule irriterende, det der med coronavirus. Det kender jeg ikke noget til. Nej, det har været sådan, at det har hæmmet mig en lille smule. Men der er ikke min dagligdag. Der har ikke været noget positivt ved coronavirus. For jeg kan godt nævne noget, der var positivt. Ja, okay. Altså, jeg har jo gået glip af 2-3 afdansningsbal. Ja. Hvor jeg skulle have siddet 4 timer og set på andre folks børn danse. Jo, men så er der noget afvejning, ikke? Fordi er du også gået glip af nogle andre ting, som du måske gerne ville... Ja, jeg har også gået glip af min eget barn danse i 8 minutter. Ja, og store fester og Roskilde Festival og... Jo, men nu taler vi jo om den eksplicite ting med, at jeg skulle se nogle andre folks børn danse, som jeg synes, jeg har brugt utrolig absurd mange eftermiddage på. Det har været forfærdeligt. Det er rigtigt. Jeg er meget, meget glad for ikke at have oplevet her i år. Så det er den gode ting. Det er den gode ting, ja. Corona. Eller men jeg er også ked af, at jeg ikke har været til Roskilde Festival. Ja. Andet, du er glad for? Nej. Det var det. Det var det. Nå, skal vi smage jubilæums... Du vil ikke sige noget. Ej, jeg synes, det har været lidt træls. Det er bare... Og det, ja, det er lidt ligesom, det. Det har været sådan en lille smule... Så Nicolaj synes, det har været lidt træls. En lille smule sådan irriterende, men til gengæld så får man jo lov til at smage Albanis jubilæums julebryg. Og den kan jeg garantere for at smage. Den smager helt modbydeligt. Det er der ingen garanti for. Eller, jo, det er der netop garanti for. Jamen, det er der jo ikke, men altså, den er jo holdbar til 2. juni. Men ingen er jo interesseret i, hvad der er holdbar til for helvede. Motherfucking... Alle er glade. Og så står der med meget lille skrift et eller andet om, at den er dejlig. Ja. Men skal vi smage den? Ja, det skal vi nok. Hvad skal du have? Say when? Say you. Say me. Say when. Say when you get on. 1, 2, 3, smag. Skål. Nej, skål. Skål, skal man sige. Nej, det er dårligt. Jeg kan allerede fornemme det. Jeg vil lige tjekke, de fejrer deres 60 år ved at lancere en øl på 7,5%. Nej, hvor er det. Hvorfor synes man det? Altså, er det fordi, at hvis man er en brygmester, som har gået hele sit liv og brygget øl, så siger man, nu skal vi lave noget, der er mega fedt. Så skal det bare være en, der bare slår benene væk om mig. Det der, nu, det er... Nu er den rigtig god. Det er the shit. Jeg forstår det heller ikke. Nå, men det var virkelig... Hvad mangler vi at snakke om? Var det lige 21, vi er i gang med? Så mangler kun 3? 2020. Hvad var hot? Hvad var nok? Men hvad vil I snakke om? Coronavirus. Har du haft corona? Er du blevet testet? Er du nogensinde blevet testet? Det er ikke så. Går du med mundbind? Det er ikke så. Det går da... Det er okay. Der er et afsnit der, eller? Ja, ja, ja. Skal vi ikke lave det? Skal vi ikke lave det afsnit som afsnit 2? Har vi lavet 21? Ja, det er I gang med. Vi har ikke sagt farvel fra afsnit 21. Nej, det har vi ikke. Vi har sagt goddag, tror jeg, til afsnit 21. Men hvordan skal vi lukke ned for det her afsnit overhovedet? Det ved jeg ikke. Jamen, lige nu er jeg faktisk i tvivl om, hvor vi er henne. I sådan rent... Vi er i 21. Ja, men hvad for et afsnit er vi? Er vi i afsnit 21 nu? Ja. Ja, ja, ja. Og det har vi ikke sagt farvel til nu? Nej, nej. Vi sidder bare og snakker? Ja. Vi kan ikke lide øl. Vi har glemt at vurdere det. Hvad er det for en øl? Det er, altså den hedder jo Brygget Godtgård. Badagaga. Badagagag. Og det der står Albani nederst på... Jeg har jo alle dage været glad. Det står mørk, kraftig, dobbelt. Jeg har alle dage været glad for mørke julebryg. Nej, det har du ikke. Nå, nej, det har jeg da ikke. Nej, jule, altså alt hvad der har jul i navnet. Min anbefaling er, gå udenom det.
Der står alt muligt om dronning og Svendborg og alt muligt. Det er ingen interesseret i det. Men hvad kan man sige? Vi er jo ikke færdige med at vurdere den øl. Skal den rates på, er den i top 3? Altså, jeg synes umiddelbart, at den er pretty fucking far from top 3. Brygget godt, godt. Den er, som du siger det, pretty fucking far from top 3. Den er brygget igennem, som man siger. Ja, den er brygget den dårlige all the way. Ja. Men det er, hvad vi skal sige farvel for den 21. december. 21. december, der er kun 3 dage til jul. Og det bliver federe og federe. I glæder jer. Vi glæder os. Det bliver action-packed. Yeehaw!